Gå i klassen, Pippi Lytzer, nu har vi lektion. Alle børnene skal kunne multiplikation. Hvad er det for et tal? Gang det med sig selv. Multiplikation er selve matematikkens sjæl. Pludificere og reagere, alle ting kan ske. 2 og 2 og 3 og 4 ligner ABC. Hvis man hænger i, når man op til 10. Pludificere, multiplicere, jeg tror vi er fri. Pippi, hør nu her, min kære. Vi har regler, du skal lære. Læse, stave, lave lektier. I vores skole skal børn kunne det. Der er smad og sjovt i skolen, er der tegning nu? Kan vi ikke glemme regning, gymnastik, juhu! Frygten går i blot, ABC er godt. Stop de regler ned i pulten, det vil være flot. Ro i klassen, Pippi, sæt dig frøken snor top. Her har du en fin historie, værsgo, læs den op. Tal nu tydeligt op i munden, det er noget man gør. Hver det bogstav har sin lyd, kom så læser vi i kor. Hey, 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 hokus pokus, snart skal vi have lidt fille fille jokus. Hvad er det godt, din Louis, og tag din ABC om lige om. Vi har Multiplikationen! Multiplikationen!